de er klar med kameraet. Jeg er klar. Klar? Ja. Smart. Okay. Det er gratis, jo. Jeg har også et. Hvor mange kærester fik du? 4. 3. 3. Det er ikke klar, det er din Ja, kæreste. 11 kroner per rejse, du. Det var ikke godt, hva'? Det er for mange. Kanon. Det koster. Du har en 0. Kort koster. Ja, men er det første gang, man poster? Hvor mange kærester har hun? 3. Skal jeg fortælle alle sammen, hvem dine kærester er? Hisham. Nej, ikke mere. Ikke mere. Nej. Sean måske? Nej. Det var Sean. Jeg tror, det er Jo, Sean. du har det hele billede af Jus. Hvad siger du? Jeg har Det er sagt. Sean. Det er det der. Det er Det jo er bare ikke det det er meget sødt om Sean. Og ham der, som er så Silas. Må jeg sige. Er det ikke det, han hedder? Hvad med Oliver? Hvad med Oliver? Ikke ham, Oliver. Jo, han er Oliver. Er I ikke kærester? Nej. Det må man altså heller ikke. Jeg er for venskab med børn. Jules pige, prøv at komme og se, de tager billeder.